Husk at like alle mine film ude på min YouTube med min sødrette Sheila, Tilda, og så vil jeg blive rigtig glad. Sådan, ja. Jeg tror, vi skal have os en rigtig herlig gudumblø. Vi kører, når vi har spist. Og så... Det er nogen, man kun må bruge til gaver. Ja. Jeg kan lige få lov at se ham, men den har han sovet.